velkommen til Glasserpæren på Hypixel. Ja, vi skal simpelthen spille noget Skywars i dag, og ja, det er det vi skal. Der er faktisk noget nyt jeg har lavet. Det er jo for det første min intro, som også var det i min sidste video. Den kom jo ind i en Eggwars video. Men så skulle der også gerne lige, eller der sidder i hvert fald også lige et facecam heroppe, i det her hjørne. Eller så er det der, hvis I spejlvand. Nej, det, jeg mener, det er det her hjørne heroppe. Uden mus er lige nu. Så, så kan I se mit ansigt. Hej. Ja. Så vi skal spille noget solo insane mode her. Så det bliver super godt. Jeg har ikke spillet sådan super meget Skywars. Det kan godt være, at den lige kommer til 3 games. Det er nok ikke et game, for jeg bliver nok slet helt ret hurtigt. Og ja, det her det er et kit, jeg har. Så det er derfor, jeg allerede har lavet gear på. Så. Og jeg er klar over, at lavet gear, det er bare fucking lort. Virkelig, det er det. Det er jo mega godt. Okay, måske skulle vi sætte den her der, den der, den der, sådan der. Og så skal vi nok stenen op i stedet på den her pickaxe, der den gider ikke her. Så sætter vi vandrister på fiskestang, for dem kan jeg ikke finde noget at bruge skålen. Sådan. Shup, hvad var det? Åh, okay. Det var lidt generering. Okay, så prøver vi bare at løbe ind til midten og flække nogen her. Jeg tror lige, kan ham derhen er god. Og så har vi ikke noget. Kan vi ikke lige gøre et eller andet? Nej, det kan vi ikke. Pis. Okay, vi prøver lige at grave os. Se, der kan jeg allerede se der, at det var fucking, ja. Som I kan se, så er jeg ikke sådan en skide god til Skywars, så ja, det var sådan lidt Og ja, ej, jeg er så dårlig til den der bane, jeg har aldrig prøvet den før, så det er sådan lidt her. Ja. Okay, så lækkert. Hov, der var sådan en kiste der. Okay, ja, det er der ikke en gift på, jo, det er det. Okay, så tager vi lige den her. Jeg ved godt, det er freaking dumt. Og yes, så har vi sandelig fuld diamond gear. Det er rimelig godt, vil jeg selv sige det. Nu ved jeg jo ikke, om alle jer Skywars eksperter, der ser med derude. Hvis der er nogen, der ser med. Så og med de diamond gear, fordi han er enchanted, og så ham gider jeg ikke lige snakke med. Ja, det er ikke så godt. Det ville være fedt, hvis vi lige skubber ham derudover. LOL! En chandler der. Og en blue, det er også... Nå, yes. Jeg ved ikke, at det er skidt dumt at spille blocks, men... Det er sådan, at lige sådan der, jeg gør. Og hvis I kan høre mit tastatur mere, så er det fordi, at for det første... Jeg bruger et nyt optageprogram, så jeg bruger ikke Fraps lige nu. Jeg bruger et andet program, og jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder, så det er sådan lidt af. Så derfor så burde I også kunne høre, hvis jeg går sådan her. Rimelig meget, end jeg selv faktisk selv, end jeg faktisk selv kan. Så, what? Fuck, hvor nice. Nice, man. What? Nice, okay, vi har ikke plads til flere ting, så hvis vi lige bruger en indre pearl, eller hvad? Nej, det gør vi ikke. Nå, der flikker vi lige. Flikker vi lige hurtigt? Åh, oh, okay, han er så fire aspect, så det er så ikke så sikkert, vi flikker ham. Nej, hvor nederen, mand. Rip! Så det skal nok blive rigtig godt. Jeg tror, det er det sidste game, vi spiller. Videoen har ikke været sådan super lang, så jeg tror, min næste video, det bliver en Build Battle video. Ja, det. Ej, jeg tror, vi spiller en til omgang Skywars efter det her, og det skulle gerne blive, en enchantment table. Fedt. Hvis vi lige der. Yes, og så tager vi den her.
Og så tager vi smør. Okay, det er godt. Så tager vi... Okay, det her det skal vi faktisk bare lige hurtigt enchant. Okay, vi skal lige... Wow. Fuck, jeg er død. Okay, vi har faktisk 64 XP bottles her. Hvis vi lige gør sådan her. Hvor vi enchanter den her. Level 6, yes. Positive protection, det er lort. Protection 1, det er fint. Og... 1. Protection 1, okay. Det er jo egentlig meget godt. Hvis jeg selv skulle sige det. Har vi taget den med? Har vi taget den her? Oh, nej. Så bruger vi bare lige alle mine XP bottles. Lad os prøve at komme ind i midten. Det er nok det mest optimale lige nu. Sådan der. Det skulle jo en Minecraft-video ud i dag, men det blev det ikke til, fordi jeg blev fucking sur på Minecraft. Og det var fordi, at der var en, jeg skrev med her for nu sådan der, lige inden jeg tog på ferie faktisk. Han var selvfølgelig lige inde og rate min celle fuldstændigt. Altså, der var ikke noget tilbage af den, og så blev jeg virkelig sur på ham. Han prøvede så også at stjæle 4 stacks brød. Det var så også fucking noget. Okay, der står en deroppe. Det var også skide irriterende, han prøvede det. Så ja, derfor. Det blev sgu ikke lige en Minecraft-video. Jeg blev rigtig sur. Så skriv nu i kommentaren, hvis I godt kan forstå, at jeg blev rigtig sur. Seriøst. Skriv det ned i kommentaren. Var det min hund, der lige krasser på min dør? Okay, det var det ikke. Fuck, jeg har det varmt, men det var da helt utroligt. Okay. Wow, der er 3 spillere tilbage. What? What? Okay. Så slår han mig. What? Jeg tror lige, jeg er død. Lol. Wow, han slår mig med en lighter. Okay, den er knockback. What? Okay. Jamen, jamen, så er jeg tilbage hjem. Så er jeg simpelthen tilbage igen. Og til klar til at spille noget mere Skywars. Så lad os komme i gang med det fjerde game, vi tager. Og som så også bliver det sidste game. Gider ikke lige tage flere... Ej, det er ikke fordi, jeg ikke gider tage flere games. Det vil jeg også selvfølgelig gerne, men det er fordi videoen ikke skal blive super lang. Det skal jo ikke være sådan, så folk begynder at kede sig, fordi jeg bare laver Skywars hele tiden. Det er jo ikke sådan, så folk skal kede sig over det, vel? Så. Jamen, jeg synes, begyndte at synes, Skywars det er fint nok. Hvorfor kan jeg? Åh, lækkert! Wow, okay, nu bliver bare volden nakket og sådan i bolde. Fedt! Ja. Ej, jeg har ikke engang nogle bedre støvler. Rip! Rip! Kan vi snige os herovre? Hun er blevet opdaget. Okay, det kunne vi så ikke, det kunne vi ikke. Rolig! Fuck, hvor er det der nederen? Rip! Ja. Jamen, så går vi lige til hoppen. Så. Det var det. Og så siger jeg... Tak fordi I gør så med, alle sammen. Så tak fordi I gør så med. Så vi ses i næste episode. Hej.